altså... helvede! Helvede, mand! Helvede! Ved du hvad, det gør du igen. Og du får ballade. Lige gør min chokolade. Ja! Hold da kæft, det er hårdt. Det er ret fint. Det er spændende hårdt. Lige se om der kommer nogle fjender. Okay, skal vi lige se. Jeg bruger lige mine fingre som kigger der. Okay, jeg kan se en eller anden der. For helvede, mand. Min hjelm. Fuck, det gør næsten, mand. Det er som om at falde ned fra taget. Chef sagde, hvis jeg gør noget forkert, så skal jeg tage 10 armbøjninger. Det var 10. Det er så meget. Så prøv lige at sætte min hjelm på igen. Ellers så dør jeg jo. Jeg skulle det lige herude. For helvede. Dumme hjelm. Det koster faktisk $250. 169 dollars. Jeg så et eller andet derovre. Det gælder sgu da ikke. Jeg får en skildtæller.